det kunne godt høre dig. Shoot! Sådan, Peter! 1-0! Kampen om tredjepladsen, bronzekampen mellem FC Niveau og Borup. Sådan, Sarah, mand! Har de sætter? Kom nu herover og hjælp til! Kom nu, Fatma, bevæg dig! Kald på den! Det er okay! Det er flot forsøg! Jeg har støje. Fuck, mand. Ej, mand. Yes, der er mål! Det gør Sætter. Flot, Sætter! Godt kæmpet, piger. Det er godt. Hey, det er de sidste 20 minutter, så har I en lang sommerferie. De sidste 20 minutter. Kom så, lad os give den gas. Ja, jeg tror, det bliver uafgjort. Sådan, Sætter. Oj. Kom så til mere. Ej. Godt nok, Sumaya. Godt nok. Godt, Sumaya. Sumaya, bare kom her. Sumaya, bare kom ind til mig. Er det dig? Tag et hurtigt forsøg. Borup er foran 2-1. Vores målmand Sumaya skal skyde. Yes, man! Sumaya, Sumaya, Sumaya! Oh. Ej! Kom igen, kom igen! FC Niveaus skud skal sparkes af Sarah. Yes! Flot det der, Sarah! Iskold! Ja, man! Flot det der, mand! Aman Zera. Zera Türkman har brændt 2 straffesparker i år. Kan hun gøre det? Tak for Zera. Nej, det er fordi målmanden gik for hurtigt. Målmanden gik for hurtigt. Nej, Ommer. Øj, Elkjær, mand. Få den ned. Kom så, Niveau. Hey! Hey, tilskuer! Niveau! Ja! Hun gør det igen, mand! Sådan så, Sumaya! Kom så, Fatma. Fatma kan gøre det til 3-2. Nej, mand! Kom så, hey! Niveau! Hey, Niveau! Yes! Kom så! Er det afgørende? Mona Hijazi kan afgøre det for FC Niveau.
blev nummer 3 efter en spændende straffesparkskonkurrence. Lad os dig, lad op med dig. Op med dig. Hey, det er alle de andre. Og til anføreren for finalstævnen. Vinderen. Andenpladsen. Og tredjepladsen. Jeg synes, I skal være klar over, at I sådan set har spillet fodbold i dag i 3,5 timer. Det er der ikke mange elitesportsfolk, man byder at skulle spille fodbold så lang tid. Jeg synes, det er godt skuldrepiger, at I står her sidst tilbage i det her regnvejr. Og jeg kan love jer, i morgen kommer sommeren, tror jeg. Det er en rigtig god sommer. Mona, du har gjort det rigtig godt, og talentspejderne har været rigtig glade for at se dig i dag. Hvordan synes du gjorde det sidste kamp? Jeg synes, jeg gjorde det bedre end alle de andre kampe. Og du var rigtig god i dag. Er du glad for din tredjeplads? Ja, det er bare ingenting jo. Ja, og du tog det afgørende straffespark, og det er på grund af dig, vi er her på tredjepladsen. Er du glad for det? Ja, selvfølgelig. Hvad sker der næste år? Næste år så vinder vi hele lortet. Det er guld næste år? Ja, næste år så går vi efter guld og pokalen. Sådan.